der går vi hovedsageligt efter spritbilister i det københavnske natliv. Ja, vi er på vej ud til patruljebilen lige nu. Vi regner med at selvfølgelig ikke at stoppe nogen, men man ved aldrig. Man ved aldrig. Ja, det er rigtigt. Hvis der er nogen, så vil vi stoppe og konfrontere dem med dem og forklare dem, at det ikke er i orden. Eller sladre til deres forældre. Ja. Selvom at de er to. Det vil Røde Ræv gøre. Plain talking, take us so far, broken down car, Nej. Han er fuldstændig væk. Jeg synes, skal man ringe til politiet og melde sådan noget. Ja, ikke? Ja, vi kører bag en meget stiv knallert. Han var lige kørt ind. We are pursuing a drunk people. Hvad laver han? Jeg håber kraftigt, man streger til højre. Ja, men helt seriøst bare fat. Nej, det skal Nej, prøv at se dem. Bum. Han har stadig blik lige til at gå lidt til. Hvad råb så? Nej, for fanden. Råb, kør det politiet. Nej, prøv at stoppe det politiet, og så kører du noget. Ej, så laver han sig på rummet. Bare efter, bare kom du. Han skal langt ham der. Han skal på stedet. Vi skal vi nu måske hen. Han blinker stadigvæk, mand. Jamen, han er jo helt væk. Han skal dreje afsted hen. Han er ikke sikker endnu. Han skal bare falde, mand. Han skal bare falde. Det er helt seriøst. Hold i god afstand til ham. Hvis han falder, så skynd dig at bremse. Ja. Okay, så er der stiv. Prøv at se. Han er helt væk. Åh, det er godt, Det er mand. sjovt, at man ser politi hele tiden, men så når der er sådan... Hvad sker der? Nej, Er der galt sving? Form du, der skal derover. Han blinker jo også den vej, så det er fint nok. Ja. Jeg gjorde det en halv time nu. Han er god, mand. Hold kæft, han er god. Det er sådan, det skal være, du. Det er bare derudad. Ej, hvor er det grineren det her. Ja, hold kæft, mand. Hvis han falder ikke, så får jeg den sygeste flækker på os. Så bliver du nødt til at stoppe bilen. Sygt, ikke? Folk, de tror, han skal dreje. Det må være skæren. Han er stiv, jo. Han er fucking lam. Jeg kan så. Bare videre, du. Nej, han falder så altså. Han falder snart på sig. Ej, kæft, han har ingen køkken ind overhovedet, for han kører bare. Er ikke sådan en Mia også havde? Hun falder også hele tiden på den, går hun ikke? Man tror, han skal dreje. Jamen, Hvad laver han? Han er jo helt... det skal han ikke. Han skal bare... Ej, det kunne være griner med sådan en bum. Han skal bare... Nu har han slukket det. Nå, nu stop han. Ja, bare kom du. Han er fin. Bare fyr den. Til politiet har han der stiv. Så sig lige til ham. Så kører jeg lige ind. Ja, så hurtigt. Undskyld. Jamen, der kører på knalleren der, ikke? Han er fuld. Han svinger. Han svinger helt sindssygt. Okay, hvis jeg kan nå ham bagefter der, så kører jeg efter ham. Ja, vi prøver at køre efter ham. Nej, jeg vil bare lige sige det. Det er smukt. Tak skal du Ja, tak. Lige måde. Vi følger efter. Bare kom efter ham. Han kører lige ud. Det er hold på shoot, det her. Gør det bare undercover. Lige på speed undercover. Jeg filmer. Han er lige videre. Hvad fanden, han er deroppe. Bare efter ham, du. Hvis ikke politiet når ham, ikke, så ringer vi efter dem igen. Vi skal jo stoppe ham der, før han kører nogen ned rigtigt. Se på den. Hold kæft, mand. Han fyrer en ruller tilbage. Hvis han ikke er fuld, ikke? Hvad så? Fuck, det er godt, mand. Ej, for satan, mand. Hold kæft, det brænder her på, mand. Det er nu, vi skal sige til ham. Der er politiet efter dig. Der er politiet efter dig. Nej. Fuck, han er dygtig. Han er dygtig, mand. Hold kæft, hvor er han dygtig. Han er så... Vi følger efter ham. Ja, vi Vi er følger helt efter ude til ham. Kastrup, mand. Vi skal, ja, fuck det. Han skal langt. Prøv at se ham, hvor fanden. Han skal derud af. Er politiet bag ham? Nej, ikke nu.
Men vi har ham jo, jeg har dem jo. Jeg kan godt ringe til dem, hvis det er jo. Nej, vi skulle have haft hans nummer. Ja, det er rent op. Jeg altid ønsker mig, lige nu der er vi undercover policemen. Jamen, vi leger. Altså, Vi er bare langt ude. Nej, vi er jo mega police lige nu. Jeg har altid gerne vil være police. En taxa. Også skulle, Kæft, mand. Prøv at se ham. Eller ringe til politiet. Altså, det er jo ikke bare sådan jeg kan ikke ringe til 112. Det kan vi da godt. Vi kan da bare sige, ja, vi følger efter en næsten her. Politiet kommer der. Sig, fandme godt der. Her. Så. Sådan. Bum, bum. Stik af, kom du, stik af. Kom så, stik af. Nej. Han stikker af. Nej, gør det ikke. Hold det herovre. Kør det af, den får køre det af. Gør det. Det er lige så, hvad der sker, men det er fucking godt, jeg filmer stadig. Hallo, gå ind her, Pæk her. Tænk, hvis han ikke er fuld. Det er sgu da, han er fucking stiv for helvede. Vi kører bare lige sådan her. Det kan sjovt, vi kommer gående bagefter. Ja. Der ligger det ikke 7-Eleven eller sådan Det gør der ikke, det ved jeg ikke. Men kør lige op på siden her, så kan vi se bagpå. Jeg filmer jo stadig her for helvede. Bare kør op der, ja. De ser, om bliver anholdt. Han vil bare godt deres. Hvordan fanden kunne de finde vej? Ja, det ved jeg ikke. De fulgte bare efter os. Ja, men de... Det ved jeg ikke. Det er sådan noget politi, de kan. Han var, hvis han ikke er stiv, hvad han så? Ja, det ved jeg ikke. Han er da fuldstændig væk. Så du, hvordan han kørte? Hold kæft, mand. Han var da helt væk. Så bliver anholdt. Og det var vores skyld. Bang, du er for stiv. Op på stedet, mand. Nej, kig den herovre. Nej, bare kom tilbage igen, du. Der er ikke noget, vi har gjort forkert. Vi har bare anmeldt ham. Og vi har ret til at filme også, så det bliver bare noget med. Nej, men seriøst, det har vi ret til. Han er nok pisse sur på os lige nu. Ja, det kan være blevet ved med at være. Nå, vi tager den her. Fuck det ham der. Vi skal lige se, om han bliver anholdt for fanden. Nej, vi er lige os, der anholder ham jo.